Er du klar, Jens Bo? Ja, Ej, det, det er godt. selvfølgelig er jeg det. Når du er i nærheden, min egen. Du ser forrygende. Flirteri. Ja, jeg tæller. Tæller du ned? Jeg skal nok. Klar til optagelse. 1, 2, 3. God aften. Dette er Jens Bo Langnes fra TV-nyhederne. Vi står her uden for Plaza Teatret i København, og vi har netop oplevet tumultagtige scener i salen. Det var sidste spilleaften for teaterproducent Victor Vincents forestilling Glade og lykkelige dage i New York. 78 usolgte forestillinger blev det til. Publikum nægtede at forlade teateret efter tæppefald. Ja, de forlangte simpelthen, at Victor Vincent kom på scenen for at love, at en ny succesforestilling allerede var på trapperne. Og vi er nu klar med et interview. God aften, Victor. God aften. Victor Vincent, stort tillykke. Mange tak. Ja, det er jo tydeligt at se, at du er meget bevæget. Hvad føler du lige nu? Jamen, jeg er overvældet over publikums begejstring for glade og lykkelige dage i New York. Ja, vi må jo sige, at det er en stor succes. Absolut. Ja, stående applaus i hele 24 minutter. Jamen, hvordan føles det? Jamen, det føles fuldstændig overvældende. Altså, blown away, altså. Men altså, man kan vel også vende det om og så sige, at det er vel en producers drøm at kunne få lov til. Ja. Hvis du nu kunne takke nogen for det, hvem skulle det så være? Jamen, så må jeg helt bestemt takke John Winterfeldt for en fantastisk perle af et stykke. Ja, og så må jeg vel egentlig også takke de tre hovedkræfter, Sofie Toftby og Norma Wagner og så Rie Svendsen. Og vil du så løfte sløret for den kommende projekt? Det bliver et meget, meget spændende projekt. Jeg er allerede i gang med et godt samarbejde med en ung og lovende dramatiker, som er meget kreativ og fantasifuld. Hvad kan vi forvente at se af det kommende samarbejde? Man kan forvente at se, at det bliver et meget grænseoverskridende projekt. Det vil fuldstændig ændre vores opfattelse af, hvad dansk teater det kan. Jamen, held og lykke med det, og tak for din tid. Selv tak. Ja, det er tydeligt at se, at kun et helt specielt sammenhold kan skabe sådan en forestilling. Som udenforstående kan man mærke livslange venskaber og nærmest familiære forhold bag scenen. Ja, og nu er det jo bare at vente på, at der kommer nyt fra Victor Vincent. Tilbage til studiet. Tak for i aften. Det var så fint, mand. Nej, hvor var du god. Ja. Vi skal også pakke sammen, var. Ja, i dag er også det, fordi der er godt nok blevet pivkoldt i aften. Ikke? Så lad os bare få pakket sammen, som du siger. Og så kom hjem til lillemor derhjemme. For hun har jo lavet risengrød til farmand her. Jo, hun ved, at det er hans livret. Så, ja,